Og snoreturen i første gennemkørsel blev dyr for Danny. Det bliver Carlo, der går videre. Hans kælenavn er Carlo, han hedder vist i virkeligheden Carlos. Vi har sidste års vinder af hele serien, Rasmus Pedersen forrest, sammen med Ken Ekved. Og nu ser vi altså de kører, der lige er gået videre. Og hvis I spekulerede over, hvorfor I ikke så Rasmus før, så var det, at der var et ulige antal kører, og det er jo svært at dele med 2. Og eftersom Rasmus var den, der havde kvalificeret sig som nummer 1, så fik han automatisk lov at gå videre til anden runde. Og her var det altså hans opvarmningsrunde mod Ken Ekved.